sikkert ved, 4 år i England, hvor jeg har oplevet rigtig, rigtig mange ting. Man må sige, at jeg i hvert fald voksede fra en dreng til en mand derovre. Jeg var en person, der sådan næsten aldrig gik i byen. Men så mødte jeg Anders, og så kan jeg godt sige, at så begyndte mit unge liv at tage til. Mig og min gode ven Anders, eller IQ Miller, hvis det siger jeg noget, var taget ud til vores drømme, vores yndlingsnatklub i England. Der fik vi drukket en masse absinthe, som I sikkert ved, står dine tænder fuldstændig ud. Jeg holdt mig så godt nok ædru, fordi jeg godt lige var ham der bare redder hele aften, når det hele går galt. Hvorimod Anders, vores kære dreng, bare plører drinks i sig. Jeg får det til at lyde, som om jeg er sådan en gammel bedstefar, der bare prøver at passe på hans børnebørn. Så aftenen skred frem. Vi fik hygget os til en masse god musik. Vi fik danset lidt. Vi fik snakket med en masse piger. Ja, jeg har faktisk mod til at snakke med piger. Så fik Anders den gode idé, at vi skulle skifte over til en anden natklub. Nå ja, okay, jeg er også ved at være træt af det her sted, lad os da bare smutte. Så vi kommer hen i den her nye natklub. Jeg finder en sofa, jeg bare lige sætter mig ned i, og jeg får fat i en drink, og bare nyder den gode musik, der er, og den gode stemning, og snakker med et par folk. Jeg aner ikke, hvem fuck de er, men det er godt at socialisere sig. Det er godt at gå hen og finde sådan nogle mennesker, man ikke kender, og så bare snakke med dem. Det kan godt være, det lyder lidt creepy, men min gode ven Anders har virkelig lært mig, at det er godt at socialisere med andre. Man skal ikke sidde og være helt alene. Gå ud. Lær nye folk at kende. Gå ud og snakke med dem. Jeg kan huske, der gik i hvert fald ikke mere end en halv time, hvor jeg begyndte at undre mig. Hvor fanden er Anders egentlig? Så jeg render rundt i alle rummene, går op til dansegulvet, går op til DJ'en, går op til damerne, der står op ved baren. Jeg kan ikke finde ham nogen steder. Så går jeg til sidst op til dørmanden. Excuse me, have you seen like a blonde kid with a backpack on his back? Sorry? Oh yeah, I kicked your mate out like half an hour ago. You what? Jeg var totalt forbavset og chokeret over, hvad fanden der var sket, men jeg løb bare ud for at finde Anders. Der er sådan en kæmpe park lige uden for den natklub, vi var, men jeg tænkte slet ikke over at gå ind og lede efter ham der. Jeg vandrede op i fortovet bare for at se, om han stod ved en herreautomat for at hæve penge til en taxa, eller var gået ind i en restaurant eller noget, men jeg kunne ikke finde ham nogen steder. Så til sidst blev klokken for mange, så jeg gik over til en herreautomat, hævede nogle penge, fandt en taxa og kørte hjem. Så jeg når hjem til vores lejlighed. Jeg leder efter mine nøgler i min jakke, jeg kan bare ikke finde dem nogen steder. Så går det op for mig, at jeg havde givet nøglen til Anders, for at han kunne passe på den. Og så tænker jeg, det er mig, der er den ædru. Det er mig, der skal passe på Anders. Og så har jeg givet mine nøgler til ham. Oh god. Så jeg går ud til en telefonboks udenfor for at se, om jeg kan ringe til min far. Og gud døde mig, om jeg heller ikke har nogen mønter på mig. Så jeg vælger så at spacere en halv time, måske en time hjem til min far for at søge ly der. Så når jeg frem til det hus, han bor ved. Det er sådan en slags lade, min far bor i om bag ved huset, så man skulle igennem sådan en port først. Som jeg ikke havde nøglen til. Jeg finder sådan en skraldespand, den står sådan hen i hjørnet. Jeg skubber den hen til porten for at se, om jeg kan kravle over. Det lykkedes mig da også sådan nogenlunde, men der er sådan nogle pigge på toppen, man lige skulle over. Så jeg kan godt sige dig, at jeg sad deroppe på toppen af den port der. Så når jeg frem til min fars lade, jeg begynder at banke på døren, og når han åbner døren, så har han bare det der ansigt af confusion. Christian? What are you doing here? How did you get in? Where's Anders? I thought you went out with him. Long story, Dad. Long story. Kan jeg have en kop te? Så jeg sov i stuen resten af aftenen. Så vågner jeg op næste morgen, og jeg kan se, at der er nogen, der prøver at ringe til mig. Så jeg går ind og tjekker mine voicemails, og så hører jeg lyden af to personer, jeg slet ikke kender. Hello? Are you there? We found your friend. Og jeg tænker bare, fuck er det her? Så logger jeg så ind på Facebook, og så ser jeg, Anders er online, og jeg skriver bare til ham, Anders, er du okay? Hvad skete der? Hvor er du? Og så viste det sig, så han var gået op i den park, jeg havde gået forbi i starten, lagt sig til at sove på en bænk hele natten til klokken 7 om morgenen. Og så var han blevet fundet af en dreng og en pige, som så havde lagt en voicemail til mig for at sige, at de havde fundet ham. Og jeg tænkte bare, hold kæft, man, stakkels Anders, man. Hvorfor gik jeg også op i det fucking fortov? Hvad tænker jeg på nogle gange? Men det hele endte med at få en eventyrlig afslutning, for vi fandt hinanden, og så fik vi også de her to gode nye venner. Men det var alt, jeg havde for denne gang. Jeg ved ikke, om I har andre historier, I synes, jeg skal fortælle om. Men hvis I har det, så kan I bare skrive det ned i kommentarfeltet. Jeg skal nok upload den her video både på Facebook og på YouTube. Og hold kæft, hvor snakker jeg hurtigt. I må have det godt. Hygge hejsa. Og husk at gå ind og like OMLTC. Jeg skal nok lige sætte link i beskrivelsen. OMLTC står for Oh My Lord the Christian. Er det ikke lidt sej at sige en Oh My God? Kom nu, det ved du godt der. Vil I nok hjælpe mig med at sprede det? Oh My Lord the Christian.